den her video, der vil jeg vise dig en måde at lave et usynligt ribopslag på. Du holder garnet sådan her. Det her, det er din garnende, og det her om det er garnnøglet. Og husk at lade garnenden være lang nok. Heller for lang end for kort. Så tager du din strikkepind, du skal strikke med, og så lægger du den ned og lægger tommeltotten henover. Nu har du din første maske. Så går du henover her. Sådan der. Det var vrang. Ret. Vrang. Ret. Vrang. Og sådan her, der går det bare i sådan nogle cirklende bevægelser. Og du, retten laver du her foran. Sådan der. Du kan se den ret maske. Vrangen, den laver du her bagved. Du kan se, det er en vrangmaske. Og jeg slår op med to tråd garn, for jeg er ved at slå op til en hue. Ret. Vrang. Ret. Vrang. Nu laver jeg lige et par stykker hurtigt, for det kan være, der er nogen, der får den bedre på den måde. Ret. Vrang. Ret. Vrang. Ret. Vrang. Ret. Vrang. Og nu får du et stykke i slow motion. Og vi begynder med ret. Når man når til den sidste maske, så laver man sådan et lille twist her, hvor man lige drejer garnet rundt en gang, og så er man klar med sit strikkegarn. Sådan der. Så har du alle dine masker på pinden. Og jeg kan godt lide at tage min garnende her, og lige vikle den om lillefingeren, for ligesom at have den festnet en gang, bare lige mens jeg strikker de første på masker. Og det er sådan, over de næste to pinde, der laver du opsætning, sådan så at du får sat op til den her rib. Og uanset om jeg skal strikke rundt eller frem og tilbage, så laver jeg de første to pinde frem og tilbage, og det gør jeg simpelthen for ikke at få det snoet, og det er super let at få det hele skjult, når det er, at du alligevel skal hæfte enden her til sidst. Så du ser drejet ret i den første maske, for den lå over ret, men du kan ikke strikke den ret, fordi den ligger forkert på pinden. Så ser du den næste maske, garnet foran arbejdet, løs af. Sådan der. Drejet ret. Løs af. Med garnet foran arbejdet. Drejet ret. Løs af med garnet foran arbejdet. Og det er jo altså retmasken, den strikker jeg drejet ret. Og hen over vrangmasken, der lægger jeg garnet foran pinden og løfter masken bare direkte fra venstre pind over på højre pind, så garnet ligger foran. Og det bliver du bare ved med pinden ud. Når du når til den sidste maske, så i stedet for at lægge garnet foran her, så strikker du den bare helt almindelig vrang. Så har jeg vendt, og så ser jeg helt almindelig ret. Sådan der. Og igen, vrang af,
garnet foran. Så det er jo præcis det samme. Nu strikker jeg bare helt almindelig ret. Så nu får jeg strikket den maske, jeg løftede løs af før, den får jeg strikket nu. Og du fortsætter bare hele pinden hen, og når du nåede hele vejen hen til enden, så har jeg lige et lille tip, hvis du skal strikke rundt. Hvis du skal strikke frem og tilbage, så strikker du bare, masken præcis som vi gør før, hvor man ligesom siger helt almindelig vrang. Men hvis du skal strikke rundt, så har jeg lige et lille tip til dig. Igen har jeg to masker tilbage, så jeg slutter med en ret. Og hvis jeg så skulle strikke frem og tilbage, så vil jeg strikke sidste maske vrang. Men fordi jeg skal til at strikke rundt nu, så løfter jeg den faktisk løs af den her gang, præcis ligesom alle de andre masker. Og så er jeg klar til ligesom at få ført mit garn rundt på rundpinden her, og få det samlet. Men som du kan se, så er min rundpind for lang. Og det foretrækker jeg, når jeg slår op, at den er for lang, så der ikke er noget, der ryger af enden her, mens man strikker. Så jeg skifter lige til en kortere rundpind. Sådan der. Jeg har ført det hele over på sådan en kort wire. En 30 cm wire fra Knitpro, og jeg strikker på Knitpro Royal Pin. Det er en af mine favoritter. Så jeg ved det godt, enten er man en Knitpro-tøs, eller også er man ikke. Du kan selv gætte, hvad jeg er. Du kan allerede se her, hvordan at ribben den ligger her og er lige så fin. Og her, hvis du skal fortsætte rundt i en gang i en rib, så fortsætter du jo bare med at strikke nu, som maskerne viser. Men den her video her, der vil jeg lige vise dig noget, der er endnu mere sejt. Jeg vil vise dig, hvordan du får tryllet det her opslag om til et 2x2 ribopslag på en super, super let måde. Jeg har jo min maske henover her, og så sætter jeg lige en markør. Men inden jeg fortsætter med at lave den her video her, hvor jeg viser, hvordan du får tryllet det her opslag om til en 2x2 rib, så kommer der lige en lille reklame for min nyeste bog. Farverig babystrik fås både som e-bog og som trykbog. Du får 6 super søde opskrifter fra 69 kroner. Og du kan finde linket til bogen lige under videoen. Tusind tak. Det første du gør, det er at du strikker en ret, fordi den er helt almindelig ret, den der ligger herude. Den strikker du ret. Lige kør ind til her. Så det er en god idé lige at stramme garnet lidt til her, så du ikke får sådan en lang løkke imellem her. Sådan der. Så nu skal du i virkeligheden strikke vrang jo. Men det du gør, det er, at du har en vrangmask og en retmask, og dem løfter du af sammen, som om du vil strikke dem ret. Sådan der. Fører dem tilbage på pinden. Sådan der. Så har du to masker nu. Og den første maske, den ligger her på pinden drejet ret, så du strikker den drejet ret. Sådan der. Så har du to ret ved sådan hinanden, så strammer du lige lidt til igen. Det er igen for at undgå den der lange løkke herovre. Så har du en maske her, der ligger drejet vrang. Så der skal du ind og strikke drejet vrang. Og det gør du ved at stikke ind her bag i løkken. Sådan der. Så har du to ret, to vrang. Eller to ret, en vrang. Nu har du to vrang. For den næste, den strikker du bare helt almindelig vrang. For den ligger helt almindelig vrang. Så har du en ret. Sådan der. Og så var det jo lige igen. Løft det hele af. To masker. Som om du ville strikke dem ret. Drejet ret, drejet vrang, vrang, ret. Så det er ligesom i sådan en sekvens her. Jeg skal lige have maskerne med rundt her. Sådan der. Nu har jeg en vrangmaske og en retmaske. Dem skal jeg have gjort til en retmaske og en vrangmaske. Så jeg løfter dem af. To masker ret sammen. Og så tilbage på venstre pind, så ligger den drejet ret, drejet vrang. Så det er altså sådan en lille mini-snoning, du laver, men det bliver overhovedet ikke at se. Sådan der. Og så ser den vrang og ret. Den her video her, den er jo avanceret, så hvis du sidder som nybegynder og tænker, det er også irriterende, og så er det også bare to tråd garn, og det er svært at se. Det er svært at se for det utrænede øje, og hvis du tænker, den er lige svær nok for mig, så klik lige på det lille i heroppe, så viser jeg en super let 1x1 ribopslag. Og hvis du klikker her på det næste i, så viser jeg en super let 2x2 ribopslag også. Som du kan bruge i stedet for, som der er god, hvis du er begynder.
Sådan der. Så har vi den lige igen her. Maskerne af sammen her. To masker af. Ret af sammen. Drejet ret. Drejet vrang. Vrang. Og ret. Bum. Prøv at se her. Nu kommer det til at ligge her, og det er ikke helt nemt at se endnu. Men vent bare lige. Jeg strikker lige omgang rundt, og så strikker jeg lige et par omgange, og så vil lige få lov til at se, hvordan det ser ud.